gerne vise proteinsyntesen. Det her er et DNA, som ligger inde i cellekernen. Så man kan se, at der er en masse baser på. Det er alle bogstaverne, og de passer sammen med det modsatte. Så man kan se. Sådan så at A og T er hinandens modsætninger, og C og G er hinandens modsætninger. Så skilles den kodende streng fra skabelonen, så RNA-strengen kan komme ind. Godt. Og RNA sætter sig så på skabelonen, men den er lavet efter den kodende streng. Bortset fra at T er blevet til U. Det her er et backbone, som på DNA-strengen er med D og P, og på RNA-strengen er R og P. Og P er fosfat. Ja. R er ribose, og P er fosfat. Det, der så er sket nu, det er en translation, hvor der så er kommet en kæde af aminosyre, som er de gule prikker. Isoleucin, alanin, glycin, tyrosin, alanin igen, lysin, lysin igen, og stop. Det var det. Så har vi skabt et, hvad var det nu? Protein.